Hej igen, hello? Velkommen til episode 2. Hallo? Hallo? Du er back. Jeg kommer efter dig. Ej, nej, au! Åh gud. Vi har ikke noget mad, Bella. Vi må hellere få tjekket det der wheat. Er det klar, tror du? Det tror jeg. Jeg er ved at dø af sult igen. Skal jeg hente mig mere af det der kelp? Raw mutton, far. Vi har fået noget kød. Vi skal... Åh, jeg skal nok koge det. Vi har en weed, der er vokset op. Nice, så får det køerne ned i det der hul. Bum. Så tager jeg lige noget træ. Hej, seere fra internettet, undskyld. Vi kigger bare i gang, fordi vi sidder bare og fjoller, som vi gør. Fordi vi er nogle fjollehoveder. Som altid. Hvor er vi... de andre køer? Der, kom så køer. Derop. Ja, jeg mener, jeg er begge to. Skal lys... Åh, der er lys nok herop. Jeg tror ikke, de spårene er heroppe. Hvad? Få den, og ikke... Hvordan skal jeg kun få køerne, og ikke fårene også? Det ved jeg ikke. Flot, nu regner det. Great, yeah. Det slår jeg fra. Fordi jeg gider ikke, når jeg optager videoer, at det er regn. Gør det noget, at vi også får fårene med? Nej, vi kan, vi kan skille mad senere, hvis der er... en mad til mig, tak. Hvor er du led. Hvorfor det? Jeg har lige været igennem så meget for at få fat i den, og så spiser du den bare. Okay, så skal jeg nok koge den næste til dig her. Værsgo, hold op med at pive. Nu ikke. Kom nu, kør. Der er flere æg hernede. Jeg skal lave nogle stiger, forresten. Det var det, jeg ville. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boop. Så laver 7, så bliver det altid til et... korrekt antal stiger. Sådan. Okay, så kan vi tage her. Boop. Og her. Så kan du komme ud nu. Lige bagved dig er der en stige. Tak, men det er også bare fordi, jeg kan ikke få... lige meget. Jeg skubber den bare det sidste stykke. Her, jeg har lavet et hul til fårene her. Så har jeg også fået kåen i. Hvorhen der? Hvor? Ja. Jeg kan ikke rigtig se, hvilken vej jeg kan grave. Jeg graver den her vej. Kom så, for. Hød. Hallo. Hvor er det? Kan du høre den? Der er en drowned. Aha. Hvad vil du nu gøre, hva'? Du har ikke nogen trident. De bums. Du slog min datter ihjel. Død. Ja, de er så lede, er de. Ja. Nu er han død. Også dig. En for. Vi har fået 2 for. Nice. Sådan. Og en fakkel. Og fakler rundt om det her, ellers så vokser det ikke. Både sort og hvid. Cool. Har du fundet den sidste jern? Nej, jeg har ikke fundet noget jern, men jeg har fået køer lukket sammen. Nice. Okay. Jeg leder også efter jern igen, så okay? Yep. Så har vi 3 køer, 2 får og 4 kyllinger. Det er en fantastisk start. Yep. Så vi skal have... Hvor meget tror du, vi skal have for at kunne klare en guardian? Tror du, vi skal have diamantrustning? Vi skal i hvert fald have jernarmer. Vi skal i hvert fald have enchanted jernarmer, ikke? Ja. Og måske endda nogle potions. Mhm. Vi skal jo helst kunne se dernede. Ja. Det vil sige, at vi også skal i nether. Vi skal også i nether, ja. Det vil sige, at vi skal også have diamanter. For at få en diamanthakke og alt det der. Ja. Vi kan også snyde at lave en portal med spande, men... Okay, det giver nemlig meget mening. Det kan... Oh. Vidste du ikke, du kan det? Nej. Du kan bare lave vand... en spand med vand og en spand med lava kan du lave om til en obsidian, ikke? Så hvis du finder en pool med lava, så 2 spande, så kan du lave din egen portal. Du behøver ikke diamanter, jo. Yeah. For at samle op. Du kan bare lave den på stedet, eller hvad man siger. Mhm. Men så, hvis vi skal i gang med enchantment, så skal vi også få lavet nogle både, så vi kan komme over en anden ø og få, du ved... Hvad? Sugarcane. Nå, ja, det er rigtigt. Ja, vi skal finde alle de der ting. Jamen, vi har jo ikke travlt, har vi? Nej. Jeg ved ikke, hvor mange afsnit den her serie bliver. Men jeg kan godt lide, at den har en fikset afslutning. Det er nemmere at overskue noget, når du ved, at hvor meget du skal gøre for at blive færdig med det, ikke? Ligesom når man starter med at støvsuge, du ved. Når stuen er færdig, og jeg er færdig med at støvsuge, så er det til at overskue at gå i gang med at støvsuge færdig. Og starte med at støvsuge stuen. Så... Hvorfor finder jeg ikke noget som helst? Jeg er snart nede ved Bedrock. Jeg har ikke fundet noget som helst, Bella. Åh. Ja. Så må du snart gå i gang med strip mine.
Jamen, det er da max kedeligt på i video. Det her i forvejen er blevet kedeligt. Lige her kan jeg se jern, far. Men så tamle det op. Jamen, det er nede imellem alle mobsene. Nå, ja, okay. Jamen, jeg leder bare nedad. Så vi skal have nok jern til, at vi kan lave en spand. Så er det nemmere at håndtere mobsene. Så kan vi bare skubbe dem væk, nemlig, med vandet. Ja. Så jeg skal finde noget jern, før vi kan komme videre. Hvad har jeg gjort forkert her? Jeg har gjort et eller andet forkert, sådan. Grønt. Knøf. Jeg er bare i gang med at grave, så jeg får nogle blokke, så jeg kan bare ikke vejen, så jeg kan komme derned safe. Åh ja, god idé. Det er også meget sjovere at cave i en rigtig cave, end at grave sin cave. Her er jern, endelig. Godt. Okay, vi starter med 2, så kommer jeg op igen. Ej, der er langt op. Her, jeg drikker noget imens. Jeg hørte en zombie. Der er masser af monster hernede, Bella. Det er der også her. Husk at lyse op. Du kan ikke gøre noget, hvis ikke du lyser op. Ah, løb ud! Au. Ja. Okay, jeg dør nu. Jamen, så gå ud. Jeg kan ikke. De her bare... Der var fed 7 monster omkring mig. Hvorfor gik du så derned? Fordi jeg troede, jeg havde barrikeret ordentligt. Godt klaret, ven. Nu skal du ned og hente dine ting, jo. Du slår på mig, jeg slår på dig. Sådan er det bare. Tror du, du kan få dine ting dernede? Eller tror du, du dør igen? Jeg tror, jeg dør igen, men jeg prøver. Jamen, vi har ikke sat vores spawn point. Vent nu til, vi har sat vores spawn point. Jeg er ved at koge hjernet. Så kan du gå derned, ikke? Ja. Så skal jeg ikke teleportere dig hele tiden. Okay, sådan. Og så laver vi sådan en her. Og så, hvor er fårene henne? De har deres hul, ikke? Ja. Okay. Hød. Hvor mange har vi? Jo, shit. Undskyld. Jeg kommer til at bande. Jeg banner ellers aldrig. Vi banner ikke herhjemme ved os. Mm-mm. Vi mener ikke, det er nødvendigt at bande for at udtrykke sig. Vi har ikke noget mod folk, der bander. I må bande alt det, I vil. Men vi gør det bare ikke. Vi gør det ikke. Sådan. Så hvis en af os kommer til at bande ved et uheld, og det kommer man til. Specielt hvis man slår sig, så er det godt at bande. Fordi det får smerten til at gå væk. Så kan du koncentrere dig. Kom op og sov. Okay, så kan jeg gå ned og tage tingene. Jeg var lige i gang med jamen, at gøre så kan jeg hjælpe dig med det, jo, ikke? Så kan vi begge to gå derned. Fordi jamen, så starter jeg vil selv. Ja, okay. Vi selv. Jamen her, så tag dem her med. Ja, du kan ikke skippe natten, Bella. Kom nu ud af sengen. Nej, gå nu ud af sengen. Tag jeg det der. Prøver. Tag der, sådan. Og så gå ned og vær en helt. Tak. Jeg dør sikkert igen, men så har jeg fået blokeret, så tredje gang kan jeg komme ud. Jeg vil med. Nu har jeg ikke nogen fakler. Skal du give mig lige faklerne så? Kom, så lad os gå ud. Shoot. Okay, lad os... Op. Nej, far. Vi står i vejen for hinanden dernede. Okay, her, det er fint her. Har du noget mad? Nej. Det ligger alle sammen dernede? Yep. Det er ikke så godt. Du står i vejen. Er du klar til, at jeg går ned og dør, så du kan hente tingene? Nej, for nu springer du dine ting i luften. Nu mistede du alle dine ting. Der var en creeper dernede. Ja, men nu... Far... Ja, hvad er der? Jeg er værd med at gøre grin her med mig. Du kan da bare... Der er så mange monster. Jeg ved ikke, hvorfor du bliver ved med at gå derned. Hvorfor tror du, jeg bliver ved? Men vi er ikke klar til... Du kan ikke få dine ting endnu. Vi er ikke klar til at gå derned. Nu bliver det torden. Jeg går op og sover. Og så logger du lige ud hurtigt, okay? Okay, nu. Log ud.
Ah, sådan. Godt, så kan du komme ind igen. Æg. Accepter dit tab, og så lad os finde noget mere jern. Nej, jeg havde en jern på mig. Jamen, okay. Der er ikke mere der. Der er mere mad. Fedt. Og jeg skal plante den her. Og jeg skal spise. Vi skal have jernarmer for at gå derned og tage alle de monster. Eller i hvert fald nok jern til at lave en spand, så vi kan skubbe dem væk. Ikke også? Jeg dør mange omgange, og det har jeg ikke noget imod. Jamen, det er ikke særlig effektivt. Står du det? Ja, og... okay. Hvad? Jamen, du får ikke noget udrettet. Jo, jeg er i gang med at lave den der barrikade, så vi kan komme ned og få tingene. Ved du, hvorfor vi kommer så godt ud af det med hinanden herhjemme? Hvorfor? Fordi vi alle sammen er døde stædige. Der er ikke nogen af os, der keder os. Jeg siger, vel, lad være med det. Nej, det bestemmer du ikke. Du er ikke min far. Eller, ja, det er jeg, men du gør bare, som du vil. Okay, så har jeg lavet barrikaden. Så skal vi bare med de få 2-3 mobs, som er der, og så kan vi få vores ting. Okay, nu skal jeg væk. Jeg var lige ved at dø også. Prøv lige at gå væk. Hvorfor? Fordi jeg har et svær. Okay. Du gør ikke tingene særlig effektivt. Sådan. Oh. Lad nu være med at modsige mig hele tiden, Bella. Jeg ved godt, vi skal have det sjovt og sådan noget, ikke? Men vi skal stadigvæk... Der er ingen grund til serien tager 10 år, fordi du er stædig hele tiden. Okay, der er en zombie der. Godt. Har du fået dine ting? Yep. Godt. No. Oh, nu bliver du robot. Jeg kan ikke høre, du siger. Hvad spørger du? Der kommer et skelet. Sådan. Du har ikke lukket af. De kan da stadig skyde os alle muligt. Hvordan? Sådan der. Har du din hakke? Det var bare, så det ikke kunne komme. Yep. Og okay. Nu dør jeg. Jamen, hvorfor? Din hat. Ja, og... Du har sådan en hat. Og nu dør jeg på grund af dig. Åh, sådan. Vil du ikke prøve at stoppe med at dø bare 5 minutter? Hvorfor? Fordi vi får ikke udrettet noget, Bella. Ej, de her flagermus. Kom væk. Sådan. Der er mange, ja. Mm. Sådan. Mere kul. Vi skal have jernet. Har du taget jernet? Mm-mm. Jeg er i gang med at dræbe nogle monstre. De spawner bare igen. Sådan. Vi er begge to til stede. Der er ikke nogen af os, der gider at give den anden ret. Jeg havde nogle ting derinde. Jeg troede, jeg havde fået alle mine ting, men det havde jeg ikke. Og jeg havde nogle ting derinde, som jeg gerne ville have. Okay. Derfor gik jeg ind for at udrydde de monster, som der var derinde, så jeg kunne tage dem. Okay. Jeg kan godt forstå dig, Bella. Du behøver ikke tale til mig, som om jeg er 5. Det gør du. Det er mit... Jeg forklarer mig bare, hvorfor jeg gør ting. Åh, nu gik min hakke. Okay, jeg skal op og lave en ny hakke. Og der er mørkt her. Nu skal lyse op. Der er mørkt. Der er mørkt her. Sådan. Okay, det her går ud i havet. Den her grotte. Har du set folk i Minecraft, der dør om og om og om og om igen, og bliver ved med at gøre den samme fejl? Mhm. Ja. De fleste fejl i Minecraft, de kan løses med fakler. Mhm. Det er derfor, jeg altid siger flere fakler. Det løser alle problemerne. Ja. Det er godt, du hører efter din far. Jeg har altid ret. Ja. Wow. Hvad? Ikke noget. Hun taler bare efter sin fars mund. Ja, sure. Ja. Hvis jeg bare siger ja, så holder han op med at snakke på et tidspunkt. Ja.
Lige præcis. Hvad så, jeg skal finde mig i herhjemme, folkens? Det er min datter, det her, der taler sådan til mig. Ja. Du må finde dig i det. Ja, det er ligesom rigtigt. Jeg skal finde mig i dig, så... Det er rigtigt. Vi skal have mere kelp. Jeg henter noget mere kelp. Vi er ved at lukke helt tør for mad. Hvad er du ved at hente? Jeg er i gang med at lukke af, så jeg kan få mere kul. Okay, godt. Og der er også noget jern her. Godt. Det kan være, vi snart har nok... Oh, shoot. Jeg glemte. Jeg skal have luft. Jeg glemmer hele tiden, man skal have luft, når man er nede under vandet. Fordi før kunne du bare sætte en fakkel, kan du huske det? Nej. Det kan du ikke? Nej, okay. Jeg glemmer, at du far, er... Far, jeg har ikke spillet særlig meget survival. Nej, det er rigtigt. Belle, hun gider ikke spille survival. Jeg forstår det ikke, det er det sjoveste i Minecraft, der er. Ja, ja. Hun vil hellere hoppe rundt på parkour-ting, ligesom weird mennesker gør. Ja, ja. Båd. Nu har jeg en båd, så kan jeg sejle rundt og samle det her kelp op. Jeg giver ham bare ret, så kan jeg, så kan jeg holde mine egne meninger. Han vil nemlig tydeligvis ikke høre dem. Så kul og jern. Hvad skal vi ellers have? Nu får jeg en masse mad her. Så. Jeg har næsten lukket af, så, vi, så det her vand kan forsvinde, og vi kan få alt jernet og kullet, vi har herover. Godt. Kom nu. Både. Sådan. Ej. Drowned. Dø. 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 Sådan. Nice. Der er der i det mindste én god ting ved den her far. Han kan finde ud af Minecraft. Ja, jeg kan finde ud af det. Mm-hmm. Ja, jeg har også spillet det i 8 år, og jeg burde kunne finde ud af det på noget andet tidspunkt. Ellers så skulle jeg have stoppet for længe siden. Det der skal vi koge. Og vi skal koge det her. Fyld den der op. Smid resten her i. Og en båd, den der skal ikke bruge det der. Det der, den der skal vi ikke bruge lige nu. Det der er væk. Og det der er væk. Den der skal jeg gemme, den der. Gemme det der. Sådan. Okay. Har vi en spand? Nej, jeg ved faktisk ikke lige, hvor alt jern er. Jeg ved ikke, om jeg vil koge det eller ej. Jeg har 6 jern i mit inventory lige nu. Og så skal du lige komme op med dem, så vi kan få dem kogt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Boop. Den der. Du kan eventuelt give mig dem, hvis ikke du gider at komme helt op. Æg. Skal vi... Hvad siger du ikke til, at vi flytter de her ting ned i den her lille område, vi har lavet dernede? Ned under jorden? Ja, hernede, så er der lige... Eller i det mindst én furnace. Her. Jamen, du kan bare lave en og lave et crafting table og sætte en furnace op dernede. Det er fordi, jeg døde jo så mange gange, at jeg ikke har noget wood. Nå, her. Jeg fælder tak, nogle far. Flere træer, så. Dem, laver... har jeg, dem har jeg i det mindste craftet mange af. Eller plantet, hedder det. Ja, det er fint. Så du laver en lille base dernede under jorden. Okay, godt. Så fælder jeg nogle træer. Flere træer. Jeg elsker at fælde træer i Minecraft. Afslappende. Helt vildt. Det er totalt zen. For mig i hvert fald. Mm-hmm. Så kan du slukke for hovedet, og så kan du bare fælde træer i en time. Det er derfor, jeg elsker at grind kæmpe projekter i Minecraft. For mig er der ikke noget bedre, end at bare slå hovedet fra og spille Minecraft. Det er genialt. Jeg ved godt, hvad I tænker alle sammen. Han er lidt weird. Hvis ikke de vidste det på nuværende tidspunkt, så tror jeg enten de var her, eller ville blive her. Okay, så har vi fået en dobbelt kiste og to, hvad er det nu der, de hedder? Furnaces op okay. Herinde. Jeg tror, at jeg vil... Ej, jeg fryser. Jeg sidder med døren åben her. Jeg tror, jeg tager på eventyr og ser, om jeg kan finde noget sugarcane. Jeg tror, jeg kan se noget herovre. Der er også fisk. Vi kan også fange fisk. Du husker, du bare kan svømme ud, og så slå dem med sværd, og så koge dem. Så har du mad. Ja. Jeg glemte at se. Prøv lige at skrive koordinaterne til vores... Hvordan er det nu? F3. Er det ikke F3? Ja.
Og så x, y, z, så skriver du den første og den sidste. X og z eller hvad? Ja, x og z. Hov, nej. Åh, buggy både. Gå nu. Sådan. Kom nu. Der. Sådan. X er det ikke den første og z den sidste? Jo. Y i midten, det var højt op, du er, men det er irrelevant, når man skal finde sin base. Ja, jeg skal lige finde ting på mit tastatur. Minus. Okay, det er et stort tal, det her minustal. Ja, det er sikkert 1300. Hvad er mit? Ja, mit er 1600. Ja, det er fint. Minus. Husk minuset foran, så vi kan finde det. Det har jeg. Godt. Og så når vi optager det nu, så er det jo i videoen. Så kan vi finde det en anden gang. Nu lyser jeg lige op her, så vi kan komme herover i fred, hvis det bliver nødvendigt. Så monsterne bliver nede under jorden. Jeg vil have noget af det her. Det her, så vi kan breed de her spilskader. Vil du prøve at breed spilskaderne, når jeg kommer tilbage med det her? Ja, ja. Jeg kommer tilbage lige om lidt, så skal jeg sove, så vi kan komme videre. Mhm. Altså springe natten over, mener jeg. Okay, hvor er båden han? Den er her. Creeper. Nu skal du ikke springe vores ø i luften, hører du? Nej, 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 nej. Godt. Jeg faldt nu. Hæh! Jeg kan høre en... Nej! Gud. Ej, trade round. Okay. Tak for besøget. Jeg smutter nu. Zombie. Edderkop. Løb! No! Bella, hele verden efter mig. Run! Jeg vil hjem. Forest, run! Jeg vil hjem. Det er farligt over for den ø der. Okay, men jeg fik noget sugarcane i det mindste. Fedt. Ja. Okay, sådan. Jeg går i gang med at fælde nogle flere træer, så vi kan få lidt mere orden på den her ø. Logger du lige ud? Sådan. 5, 4, 3, 2, 1. Nu kan du logge ind. Thank you. Sådan. Skal vi gå ned til skildpadderne? Hvor var de var henne? Kan du huske, hvor de var? Ja, jeg har fanget dem i der hule nede ved stranden. Her. Ikke nu, far. Så gør jeg det. Ja, værsgo. Hvor er de henne, siger du? I en hule, enten på den her side eller på den anden side af øerne. På den her ø? Ja, på den her ø. Okay, okay. Jeg leder efter dem. Her. Flyt dig lige træ. Har du fundet dem? Der er en her i hvert fald. Men den kan ikke komme ud. Der er fire herinde. Ja, det ved jeg godt. Ah, okay. Men de bliver nødt til... Okay, fedt. Vi bliver nødt til at lukke dem ud, for de kan breed. Fordi de vil tilbage til deres hjemø, når de breeder. Og de vil ikke breed, hvis ikke de får lov til at komme hjem til deres hjemø. Så er det svømmer de bare deres rundt. Hjemø? Måske. Okay, dig og dig. Så skal vi lige have de andre to. Kom der, min lille ven. Okay, dig og dig. Og så skal vi lige lidt væk. Pas på, at vi ikke jogger på de her æg. Er der allerede æg? Jamen, de lægger æg lige nu. Det var derfor, jeg spurgte, om du ville med. Så du skulle se, at de lagde æg. Hvor er de henne? Lige herom på den anden side af øen. Det er det der lille vandhul, du puttede dem i. Ja, de var allerede i det der vandhul. Jeg skubbede ikke til dem. Jeg lukkede sat bare to blokke. Ej, den graver. Stop, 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 stop. Stop. Nej, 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 nej. Gå væk, gå væk, gå væk. Hvorhen er de? Stop, stå stille. Bare stå stille. Fordi de leder efter et sted at grave deres æg ned lige nu, ikke? Der. Der kom to. Kom der ikke? Okay, masser af fakler rundt om det. Og husk, zombier, de kravler op ad vandet og hopper på dem. Ikke? Ja. Så hvis vi nu gør... sådan her. Så der skal bare være en ovenover? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke gjort det her før. Jeg ved ikke, hvor den anden gik hen og lagde æg. Hvis den har gjort den op. Nu har vi i hvert fald fået nogle æg. Der. Og den er her. Åh, hvor er de så nuttede. Jeg faldt i vandet. Den teleporter. Hvorfor gravede du blokke væk under mig? For at give den mere plads, hvis det er her, den gerne vil grave. Der er det tydeligvis. Ellers bliver den ved med at hoppe op på den der blok, du ved. Og så sådan, godt.
Excellent. Hov, nej, det var forkert. Sådan. Nu tror jeg ikke, vi behøver at gøre mere. Skildpadderne skal nok blive her. Så skal vi bare lade der gå fire nætter eller sådan noget. De kan kun klikke om natten. Ja. Og nu skal jeg have mere mad igen. Okay, vi har allerede skildpadder og alle dyrene. Det går fantastisk, det her. Mhm. 46 og 25. Nu har jeg masser af mad. Vil du have noget mad? Nej, ellers tak. Jeg er ikke sulten lige nu. Jamen her, fordi jeg har mere end en stak. Okay, så er det meget. Ja. Du kan få en halv stak mere, hvis du vil. Ellers tak, far. Jeg har nok. Jeg tror lige, jeg laver et klip for at tjekke, hvor langt vi er kommet, Bella. Og så skal jeg have lukket døren, fordi jeg er lige ved at dø af kulde nu. Ja. Yeah. Fordi døren er lukket herinde. Så jeg tjekker lige, og så er vi tilbage om 2 sekunder, okay? Hej, hej. Hej. Hej igen. Okay. Jeg har lige kigget afsnittet allerede alt for langt, så vi stopper for nu. Og så fortsætter vi lidt mere, og så når vi kommer tilbage i næste afsnit, vi ved ikke lige, hvornår det bliver, fordi vi har allerede optaget længe i dag, så må vi se, hvor langt vi er kommet på det tidspunkt. Men vi skal nok lade være med at gøre noget vildt. Vi planter træer, fælder træer, planter mad og fælder mad og alle de der ting. Vi forbereder os til næste afsnit, okay? Pas på jer selv, tak fordi I så med. Hej. Hej, tak Bella.